Velkommen til den her video. I dag er vi sammen med Malte. Ja. I dag skal vi ud og fange drager. Ikke Malte? Pokémon. Drager på havnen. Ja. Ej, vi skal bare på havnen og chille lidt, vi ved ikke helt. Måske bliver det en fed vok, så ses bare derhenne. Ja, også lige 500 kilo. GG, vi er på havnen. Ja. Ja, nu ved vi ikke helt, hvad vi skal. Vi ved ikke, hvad vi skal sige. Vi skal nok have en is. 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 Rigtig stor. Ja, en rigtig, rigtig, rigtig stor is. Ja, men jeg har også indsigt på salen. Okay, vi skal lige. Det er sådan efter. Okay. I starten så er det vildt sødt, ikke? Sådan her, hvor du fanger nogle måger. Du tager dit warhead-græn, så det er ekstremt surt. Og bare putter en ordentlig klat ind i. Og det er meningen, vi skal få månen til at komme ned og spise der, og så ser vi dens reaktion. Den styrter bare. Okay, lad os se. Ordentlig god klap der i der. Så. Klap måge, tror du, den er sødt. Oh my god, den tog den. Den tog den. Jeg flagrer den, gjorde. Det er den der måge, der sidder op der. Du mener ikke, at vi spiste. Du mener ikke. It's black and white, white. Så er der is. Is. Dejlig med kæve. Holy shit, du har spist meget. Lak. Prøv at se, vi giver bare hen. At der kan komme vand ud af et birkestræ, så vi har lige klappet hul på, og er i gang med at filme det. Vi får det lige ned på en undercover. It's black and white.